Prøv at se herovre. Kom. Filmer du? Ja. Så optag det inden, mens jeg fyrer op. Var det godt? Har han begyndt at falde med ham? Skal vi se, hvor højt det kan stille? Så vågner Thomas måske. Det var lidt for højt. Så kunne vi snakke om, hvis det ikke følger med. Og Thomas, han ligger stadigvæk og sover. Han reagerer ikke, når man drikker op i turen. Ja, jo, han sidder og smiler, Og så kommer han ned. Jeg står. Så kommer musikken måske tilbage. Så DVD'en affra. Ja, det er helt vildt slukket. Nedtur! Gå væk med dig, jeg pander dig ind. Thomas, gå væk med dig. Det er en film her, når du viser venner, det så er. Hvor? Dyrestol, 10.000. Ægte leder, mand. Med massage og det hele i. Okay, så skal vi også lige se det her. Tænd noget musik. Nu skal vi høre, hvor højt musikken kan spille. Hvis det ikke slår fra igen. Ja, så skal mesteren lige rejse sig, hva'? Så prøv at tænke på Thomas. Thomas er levende. Men jeg tror lige, I skal lukke vinduerne så. Han trækker så ikke været sådan, det er ikke det. Så har Kevin nøjeren på. Jo. Nej, det gør han. Det er udenfor. Jeg vil også sige. Det er udenfor. Jeg vil også sige på døren. Nå, så kommer musikken sgu. Skal vi prøve at høre stille roligt op af? Ej, jeg fik ikke ondt i øjet. Jeg fik ondt i øjet. Nej, jeg fik ondt i øjet. Jeg troede, jeg var død. Jeg troede, jeg var død. Altså, man kan tage en syg. Nej, han var på det her. Jeg var død. Hallo, vil du høre det syg, hva'? Ja. Altså, hvem er syg? Hvem er død? Vi er meget, så to af mine kammerater, og vi har kørt til Bræk. Du skal brække, skal du gå ud? Jeg kan ikke. Husk det. Nu spiller han bare dumt, fordi jeg skulle optage. Kom nu. Altså.